Jeg tror ikke, de ser helt ens ud, men det er rigtig godt. Det gør de nok lidt, faktisk. Nu har jeg ingen aning om, hvor det er. Nej, det er altså ikke noget. Det er meget funktionelt. Ja, og det er veldig pænt. Ja, ja, pænt og funktionelt. Jeg arbejdede faktisk meget med at skabe sådan en dagslys-fornemmelse dernede, fordi man er jo alligevel ret langt nede i jorden, ikke? Men uden at man føler, at man er nede i sådan et hul. Ja. Busstop herovre. Nu er vi nede. Nu er vi ved det, der hedder Forum, okay. Som er... Hvad er det her for noget? Det her. Det er... Det en konference? Er, ja, det er sådan en... De plejede faktisk at have 6-dagesløb. Oh, det er sådan en gammel, stort... koncert og messe og alt muligt sjov blad. Og det derovre, det er det gamle radio, TV, radiohus, som nu er der musikkonservatør. Jamen vi er Frederiksberg, vi er inderst. Ja, vi er fortsat. Okay. Ja, det er vi er 5 minutter fra siden. Så der er ikke nogen første af det. Nej, det er slet ikke. Den kører, metroen kører ikke, den kører lidt ud, men ikke så meget. Ikke sådan.